Fejt for helvede. Ja, rulle. Øj! Nøj, en monster. Ja. Øj! Kan du se den, William? Ja. Hold kæft, mand! Det var den samme, der så lige før, det der. Det tror jeg. Fuck, den er Han har været sulten, og han har lukket den der. Tillykke. Godt, drenge. Så råber vi bare ind igen. I skal jo have hjælp, det er derfor. Hold kæft, mand. Den er stor. Kom lige ind og vis den. Fuck, den er stor. Er du vanvittig? Hvor svært kan det være? Hvad fanden er problemet? Det var Det problemet. var, fordi jeg skulle tilskue på, så kommer de. Ej, du skulle bare lige have videt, du skulle kaste den. Det var det. Nej, jeg tror ikke, det var det, der gjorde det. Jo, det var der. Nu er den under. I får først den under. Men for helvede, jeg nåede ikke engang at spænde den. Jeg kunne se den røg ned. Hvad? Jeg så den røg ned. Gjorde du? Ja. Jeg troede bare, det var Nej, jeg stod og kiggede på den. Nu hopper den fandme ud af ned. Ej, ja, den rendte ingen steder. Fuck, den er stor. Den æder mine fødder, det der. Shit, mand. Så William, nu kan du spørge Emil, om du må købe hans fisk. Han lå, han så kom hjem. Jeg det hele, den har bidemærker lige over ryggen, den der. Det er inde i snøren. Nej, det tror jeg ikke. De går sådan. Dør måske. Nej, det tror jeg ikke. Det ligner bidemærker. Det kan jeg hoppe ind over. Stor alligevel. Den er fucking Prøv at komme op og holde den. Prøv at tage den i halen, og så hen på hovedet. Nej, vent. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved den. Prøv lige at skyde den i hovedet med luft, der. Nej. Må du slå den ihjel? Jeg slår den ihjel. Ja da. Prøv lige at komme ind i land først. Ja tak, jeg skal lige begynde. Så skal du skyde på den senere, ja. Hvad kalder man sådan en? Når man laver sådan en... Og i Skotland, hvad er det, de kalder dem? En McNab, eller? McNab, ja. Hvad hedder den i Danmark så? Det er jo sgu ikke. En McEmil. Prøv nu lige at måle den, Emil. Vi skal lige se, hvor stor den er. Morgan, mål den med hvad? Du ved jo, hvor lang dilleren er, ikke? Nå, Så bare læg den op. Prøv at starte hen med hovedet. så ser fisken lige pludselig lille ud, jo. Nå, vi ser den. Hold kæft, det var glupsk. Hvis du tager den om bag ved gælderne, så kan du løfte den op. Tag den om ved gælderne, så kan du fint løfte. Jo, Ikke med fingre derinde. det kan du sagtens. Prøv at stikke hånden ind ved gælderne. Nej, ikke på sådan en bide. Jo. Tænder i. Nej, ved gælderne kan du godt. Nej, Ind bag, jo, du kan sagtens løfte den ind. den æder mig. Du stikker hånden ind under gælderne. Tager en sgu med. Skal jeg gøre det for dig? Ja, kom. Det film lige. Holder du på det? Du kan godt gå ind her. Så tager du her. Kan man det? Ja. Skal jeg bare gøre det? Men det kan godt blive en hånd over. Ja, det er jo det. Må du fandme ikke tabe den. Hvad vejer den? Bare op på land. Fuck, den er stor. Prøv lige film. Ja, den er en meter næsten, er det ikke? Så virkede Siljo. Ja. Hold da kæft. Ja, ærgerligt, du ikke kom med på. Skal vi tage derop og tage et billede, eller vi skal have et billede her ved søen? Skal jeg blive søn. Bare stop videoen.